Nu skal vi kigge på en X Mini Capsule Speaker. Det smarte ved den her, det er, at den er så lille og nem at tage med rundt. Den kan spille i op til 8 timer og tager 2,5 timer om at lade op. Du tænder den lige her, og så kobler du egentlig bare til din iPhone. Afspiller her. Det smarte det er så, at hvis du har flere af dem, så kan du koble dem videre sammen, hvor du bare sætter den i her. Nu har vi 3. Så lyder det sådan her.